Det var en måneklar nat, og Henry arbejdede sammen med Edvard. Det store grønne lokomotiv skulle køre et godstog hen til stationen ved søen. Hver gang den ugle tuder, kommer der en togedis, mumlede Edvard. Og et sagn fortæller, at når den tog er her, så er der også et spøgelse på færre. Pas godt på ude på den gamle linje i nat, Henry. Så, dumme fugl, sagde Henry. Uler, togespøgelse. Edvard har fået kug i kedlen, der er ingen tog. Men der tog Henry lige godt fejl. Hvad er det? råbte Henry. Det er det gule lys, mumlede hans togfører. Det betyder udvis højeste agtpågivenhed. Er han nu? Ingen svarede. Henry kryb langsomt videre. Han standsede ved et træ. Et skilt var sømmet op på det. Pas på viadukten. Togføreren var overrasket. Det er der aldrig nogen, der har advaret os om før. Og se, der er rødt lys, og ledet er lukket. Der hænger togvagtens jakke. Men hvor er dens ejer? Nu fik de øje på et lys, der bevægede sig rundt inde i stationsbygningen. Spøgelser, udbrød Henry. Edvard havde ret. Ja, her foregår der noget meget underligt, sagde hans togfører. Jeg tror, det er bedst, vi kører tilbage igen. Ja, det gør jeg også. Henry var helt enig. Næste morgen var togen lettet. En banemand stod og talte om den usikre viadukt. Ja, det var da det. Ikke kørt over den i nat. Ja, men vi ved ikke, hvem det var, der advarede os, svarede Henrys togfører. Senere på dagen sagde han til Henry, viadukten er blevet repareret. Vi kan godt køre toget tilbage af den gamle linje i nat. Det havde Henry ikke spor lyst til. Men da mørket faldt på, havde han dampen flot oppe. Pludselig tudede en ugle, og så kom Gordon hamrende forbi. Se, Henry er bange, sagde en godsvogn, og de andre grinede på deres fjollede måde. Der må rase, Henry. Jeg er ikke bange, men det var han nu. Lidt efter faldt togen atter. Da de nærmede sig det samme sted, så de igen det gule lys. Der har vi det igen, sagde Henrys togfører. Så, uden at Henry vidste det, lukkede ledet i af sig selv, og signalet skiftede til rødt. Godsvognene havde set det hele, og de var også skræmte. Hurtigere, hurtigere, der er et spøgelse her. Stop, råbte Henry. Et mystisk skikkelse så Henry køre forbi. Længere fremme havde et jordskred blokeret sporet. Henry huggede bremserne i, men alle godsvognene styrtede ned i kløften. I det øjeblik fik Henrys togfører øje på noget mærkeligt, som kom hen imod dem. Hvad er det, sagde han. Fyrbøderen lå. Det er vores spøgelse. Det er gamle Bailey, togvagten. Gamle Bailey var meget vred. Jeg forsøgte at advare jer om den viadukt. Hvorfor hørte I ikke efter? Og jeg er ked af, at vi blæste på din advarsel, sagde togføreren. Er der noget, vi kan gøre for at vise vores taknemmelighed? Ja, jeg vil gerne bestyre den gamle station igen, hvis I giver mig lov. Jeg lover, jeg ikke skræmmer Henry. Og kort tid efter fik gamle Bailey sit ønske opfyldt. Ja, du og din station vil være til stor nytte, sagde kontrolchefen. Lad os udbringe et trefoldigt leve for det venligste spøgelse her på øen. Alle råbte højt hurra, især Henry. Han var den, der var gladest af alle.